Vores helte ankommer til Søby. Men i Søby, der er deres leder, Oldermanden. Han er ude på at smide dem ned i et fængsel, så de aldrig nogensinde kommer ud igen. Og derfor bliver vores helte nødt til at kravle ned i nogle kæmpe store tønder og flygte ned ad floden. Hallo, det er Anna. Hej Anna, det er Jon. Hej. Anna, nu skal du høre, jeg er lige flygtet i en Søby-tønde. Det er simpelthen det bedste, jeg nogensinde er flygtet i. Er det dig, der har lavet den? Det er mig, der har lavet den tønde. Og hvis du gerne vil vide, hvordan man gør, så vil jeg rigtig gerne vise dig det. Ja, tak. Når man skal lave en Søby-tønde, så kan man bare bruge en flyttekasse. Fordi pap, det kan jo blive til hvad som helst, bare man har fantasien i orden. Og pap har en struktur med nogle kanaler, der går den her vej. Så det vil sige, at det er ret let at bøje det her, men det er lidt svært at bøje det her. Og det betyder jo, at det er mere stabilt den vej. Så når jeg klipper brædderne ud til min søbytønde, så vil jeg godt klippe på langs af de kanaler. For så kan den bare holde til alt. Hvis man synes, det er lidt for besværligt at klippe, så kan man altså bruge en hobbykniv, men der skal man passe rigtig godt på fingrene. Og så skal man jo have et underlag at skære på. Så har man skåret en hel flyttekasse ud i brædder, og så lægger man alle brædderne ved siden af hinanden. Så sætter vi bare et stykke tape hele vejen. Og nogle gange kan det være smart at have en ekstra hånd til lige at holde tapen fast. Så kan man jo bare spørge nogen om hjælp. Men jeg har en liggende. Så skal vi have den tapet sammen. Den er meget god, og nu synes jeg, vi skal male den lidt. Nu har vi fire forskellige farver på vores bræt, og hvis man gerne vil male noget, der ligner en tynde, så kan man lige tage lidt af den sorte måske, og lidt af nogle af de andre farver på samme pensel, sådan her. Så kan man bare male. Og lave sådan nogle lidt bølgede bevægelser her. Og når man så har malet sin tønde i de farver, man synes, den skal have, så kan den lige tørre. Og så kan man for eksempel lige male lidt flodbølger hernede i bunden. Det synes jeg kunne være lidt flot. Og til vores bølger, der skal vi bruge noget blåt, og vi skal bruge noget hvidt. Og så kan vi jo starte med at male bølgerne, de blå, nede i bunden. Sådan her. Og så kan vi også tage lidt hvidt på vores pensel, for så får vi nogle skumsprøjt.
Og når vi så har malet alle de bølger, vi synes, vi gerne vil male, så skal det jo bare tørre. Og så synes jeg, der skal et tyndebånd på til allersidst. Og til det, der skal vi bruge noget sort gaffatape. Det skal sidde cirka her. Hvis man nu er kommet til at sætte sit tyndebånd oven på sin bølge, fordi man har høj sø, så kan man jo altid male bølgen op igen bagefter. Så er den klar til flugt. Tusind tak. Ja. Nå, hej hej. Anna? Hallo? Anna, kan du høre mig? Anna, jeg er lige kommet til indgangen til det ensomme bjerg, og jeg glemte nøglen.